Jeg hedder Bo Vestergaard. Jeg er sportschef og arbejder i Dansk Kano- og Kajakforbund. Jeg har været ramt af et høretab, siden jeg var 1 år. Jeg hedder Walid Younes, og jeg har været audiolog i knap 9 år. Det første sæt høreapparater fik jeg som 8-årig, hvor jeg startede i skolen. Og der gik jeg ikke med dem, for det ville jeg ikke, på grund af, jeg ville jo gerne have, at kammeraterne synes jeg var ligesom dem. Så derfor så lå de pænt nede i min skoletaske. Og det har de sådan set gjort, indtil jeg var 28 år og fik et arbejde. Jeg har selv en aktiv karriere som roer. Jeg var på landsholdet, og jeg var træner. Da jeg vidste, at jeg skulle have nye apparater, så var nogle af de ting, jeg godt kunne tænke mig, det var, at jeg kunne have dem på, når jeg dyrkede sport. De største fordele ved ReSound Lynx 3D er støjdæmpningen, retningsbestemmelsen og taleforståelsen. Sådan overordnet set, så har jeg fået meget mere talestemme indover nu, hvor jeg er meget tydeligere hører, hvem der taler og hvor de taler fra. Det giver mig jo også en helt ny mulighed for at have en bedre dialog med min holdkammerat ude på vandet, når vi ror. For Bos vedkommende vil det være oplagt, at han med den nye app går ind og dæmper baggrundsstøj, når han for eksempel er ude at ro. Der kan godt være noget vindstøj, der generer. Den streamer automatisk til dine høreapparater. Det synes jeg også er en stor hjælp, at jeg ikke behøver at have telefonen op til øret. Med de tidligere apparater, jeg havde, var det ikke så enkelt at få dem tilpasset. Der var ventetid, når man bestilte en tid på hospitalet eller høreklinikken. En klar fordel ved den her assist, der er i appen, det er jo, at jeg nu ved, at jeg på kort tid kan få en dialog i gang med min audiolog. Med ReSound Assist bliver det hele meget mere personligt. Jeg får større indblik i Bos hverdag, i Bos behov. Med mine nye ReSound-apparater, der oplever jeg en forbedring på alle niveauer, på alle måder. Jeg er ikke så træt om aftenen mere, fordi jeg bruger ikke så meget energi på at koncentrere mig om at høre, hvad der bliver sagt. Nu kan jeg sidde og slappe af og suge ind.